Hej alle sammen og velkommen til den her Stille Brainword video. Og nu er toget allerede kommet, og i dag skal vi spille event. Og det bliver mega hyggeligt, hvis I gider at følge med. Og inden vi går i gang, så må I gerne huske at like og subscribe. Skal vi gå med toget? Hvorfor ikke? Nej, det gider jeg ikke. Det kan vi gøre måske senere, hvis det spawner. Så skal vi måske gå på toget. Bombardilo, Krokodilo, 21 millioner. Jeg vil gerne lige vise min base, og jeg hedder Bertram. Jeg er 12 år gammel, og jeg starter på YouTube. Jeg håber, I vil følge med og subscribe. Det er min brainwords. Og I skal lave en giveaway. På den bedste jeg får i dag, laver jeg giveaway på. I kan bare skrive til mig på Discord. På Discord hedder jeg Bertram. Det er bare Bertram, jeg hedder på Discord. Og så skal vi lave giveaway. 8 gange lok. Nu snapper Sami. Fedt. Okay, det bedste vi får, det giver jeg til en af jer, der har subscribet til mig. Og prøv at se krabber. Dana du dang du, dana du dang du, dana du dang du. Okay, vi håber, der spawner noget godt. Nu er der 8 gange lok. Det er fedt. Håber, der kommer noget godt. Så kan jeg give til en af jer derude. I må da også gerne give den her video et stort dejligt like, hvis I gider. Jeg håber jo at blive... Jeg prøver at se, om jeg kan komme på ikke måske på leaderboardet. Måske prøve at få en halv billion. Ikke en trillion, en halv billion. Det håber jeg gerne på at få. Jeg behøver sikkert være så god, at jeg kommer på leaderboardet. Men jeg prøver gerne måske at få en halv billion i sekundet. Og hvis jeg har nogle brainwords derude, I måske gerne vil give til mig eller noget, så I skal bare skrive til mig. Eller jeg skal indekse, så kan I bare skrive til mig. Der spawnede en lucky block. Vi venter lige med at tage den, til den er kommet ned for enden, og måske få nogle tweets. Spawner der en til? Yay! Den har fået 2 trades. 3 trades. Måske spawner der en tredje. Ja. Yeah. Den har fået 3 trades indtil videre. Kan den også få nogle flere? Juhu, fik en til. Nej, det gjorde den ikke. Skibidi toilet. Det er en ny OG, der spawner. Har I hørt det? Eller sådan, der kommer. Der køber jeg den. Og den har fået tyk. Den har ikke fået noget. Nå. Men måske får den også. Nej. Please, kan jeg få den? Sådan der. Den tager jeg ikke lige. Please spawn noget godt. 8 gange luk. Nej, tak. Den tager jeg heller ikke. Skal vi lige gå hen og åbne dem, der er i min base? Så er vi plads til flere, hvis der spawner nogen. Please, giv mig noget godt. Nej. Den sletter vi ikke. Det var faktisk god. Så vi se, hvad vi får den sidste, der kan give til en subscriber. Okay. Jeg tror bare, alle dem jeg får, hvis der er nogen, der vil have dem, så skriver jeg bare til mig. Den fik jeg ikke. Hvis der er nogen, der har... Så kan I få dem alle sammen, hvis I vil have dem. Så giver jeg gerne dem til jer. Jeg sætter dem lige på plads. Jeg er lige der med at sætte... der spawner en grafiske liste. Skibidi time. Kommer der måske et nyt event for Skibidi toilet? Vi sætter den lige her. Så kan en af jer subscriber få den. Så hvis I gerne vil komme og hente den, så skal I bare komme og hente den, hvis den er I vil. Det var faktisk ret cool det her. Har jeg spurgt noget godt? Nej. Det her kan vi bare lade stå. Vi skal lige åbne dem her. Den der brainword kan vi også bare lade stå. Er der nogen, der får noget godt? Ej, en bomber mini Gosini. Jeg gætter på, måske ikke der er nogen, der vil have den, så måske sletter den bare.
Den der anden en kan vi godt beholde. Så vi sletter den bare lige. Så vi kan bare lade den så. Hold da op, der er mange af de her toiletter her. Hvad end de nu er for en. Skal vi lige se hernede i indeks. Der er kommet nogle nye til indeks. 304... 314. Hvad var det? Prøv at se helt hernede. Skibidi. Toilet. Skal vi lige kigge, hvad der spawner der? Nej. Ikke sådan rigtigt. Nu snapper han. Kom så, Sammy. Lav nogle gode events. Damn. Tralala, tralala. Hold da op, der er mange events. Hold da op. Prøv at se. Stop. Kan man gå herind? Ja. Yeah. Lalila, okalete, okala, ballerina. Jeg siger noget. Only. Damn. Bitron og lolly. Lolly, lolly, tung, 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 så du party. Ding, dun. Lucky block. Lucky block til. Okay, gå op og kigger. Venter lige med at tage den. Måske får den mange tweets, den her. Okay, en. Du må gerne lige få nogle flere. Kom så. Giv noget kærlighed til mine subscribers. Det var den der anden. Den kan vi måske også godt tage. Tag den bare lige. Den der kan vi lige vente med. Den her. Den kan vi godt tage. Den tror jeg gerne, der var nogen, der vil have. Det gør den jo rigtig mange penge. 3,1 millioner. Vi skal lige skynde os at tage den der. Kom nu. What? Så fast. Nej, den gik væk. Den kan vi tage til en af jer. Trodimelo, Trolitina. Nej tak, nej tak. Vejne Totovino, nej tak. Tribitrovi, nej tak. Jeg tror, jeg har den. Det kommer an på, hvis den bliver god. Det kan jeg måske spawn den. Tacos. Skal vi lige gå over og åbne den Lucky Block i min base? Det var ikke Lucky Block. Her. 5 millioner enten magi. Hold da op. Goes. Den kan vi også godt beholde. Hvad giver den? Ikke til at gå. Okay. Det kan måske godt ende med at holde. Okay, 1,6. Hvad for nogen af det? Kom nu, please, speed en god en. Tacos, den tager jeg lige. Skal også lige. Kom nu. Sådan der. Twist, twist, twist. Wayne and taco. Taco. Den venter jeg lige med at tage. Kommer der flere tacos? Hvor godt. Der bliver jo mange heldige. Så trækker vi en masse vindere, som der kan vinde. Ej, den sletter vi lige. Den. Jeg tror ikke, der er nogen, der gider have. Hov, nu skal vi skynde os. Der er ikke særlig mange events lige nu. Lucky Block. Hold da op, jeg bruger godt nok også. Hold da op. Sammy, jeg har snart ikke plads mere i min base. Sammy, hallo. Nu bliver jeg ramt. Jeg har snart ikke plads mere i min base, jo. Den
Det sletter jeg lige. Oh my god, Sammy. Jeg har gråd til alle. Eller, jeg har ikke plads til alle. Den skulle jeg ikke tage. Den var faktisk god. Den der kan vi også godt beholde. Den der er der også en, der kan vinde. La Cucaracha. 2 af dem på samme tid. Den kan vi også godt lige slette den. 1,1 million. Det kan vi godt beholde. Til en af jer derude. Heroppe er der også 2. Jeg tror, der kommer flere Lucky Blocks. Det ved jeg ikke. Det så jeg ikke lige. 5,2. Der er ingen, der bliver heldig, hvis over 15 gange luk. Er det ikke noget nyt? Eller bare mig? Prøv lige at skrive i kommentarfeltet, hvis 15 gange luk er noget nyt. Hvis du spørger mig, så tror jeg. Gange luk. Jeg må da også godt lige svare Strawberry Elephant eller ny Skibidi Toilet. Lava only. Er der kommet ny indeks? Nej. Kan lige scrolle op. Der snappede han vist. La Cucaracha. Det er en af mine yndlingsevents. La Cucaracha. Kan I også synge med derude? La Cucaracha. Prøv lige at skrive jeres yndlings eller event i stille og bundvort nede i kommentarfeltet. Det kunne faktisk godt vide. Er det ikke god musik? Det synes jeg da. Så lukker lige basen, hvis der nu skulle være en eller anden, der joiner og stjæler. Det gider vi ikke at have. La Cucaracha. Og der er stadig lok. Var det ikke Sammy der lige så der? Jo. Hold da. Hvis der sådan er ude i virkeligheden, der sidder, så er der godt nok mange ledninger. La Cucaracha. Tak. Ja. La Cucaracha. Håber, der spawner noget godt. Er der stadig lok? Det er 40 sekunder. Så håber I, der spawner noget godt. Det bliver jo bare så fedt. Den er dund. Det er faktisk fint nok. Hvis den bliver god. Hvis den får mange trades på, så kan den godt. Jeg fik en hat på. Hvor er sej. Jeg synes ikke, Sammy han spawner sin base så meget mere til events. Hvis den ikke får nogen trades, tager den ikke lige. Hvis den kommer over 500.000, tager den. Ej, vi ses ud, din. Der er ikke mere luk. Nå. Må jeg synge med, guys? Jeg synes ikke, det passer så godt sammen, at de alle sammen står og vender ryggen til hinanden. Som om de ikke rigtig kan lide hinanden. Cucaracha. Men jeg tænker også, at vi skal måske have dem, der kan vinde det her. I skal huske at skrive til mig på Discord, så. Og så tror jeg bare, jeg vil sige tak, fordi I så med til på den her video. Vi ses i næste video. Hej hej!